Jeg kan godt se, at dem fra min klasse er højere end mig, men det betyder ikke rigtig noget. Min højde stopper mig ikke i det, jeg har lyst til. Hele mit liv har jeg været dværg. Jeg er 1,7 høj. De fleste piger på min alder er cirka så høje her. Det betyder, at dværgvækst er, at man er sådan lidt mindre end andre. Din armeben er lidt kortere, og dine knogler ikke vokser så meget som andres knogler. Man kan aldrig ændre på, om man er dværg. Man er bare født med det, hvis man har det. Det sværeste ved at være dværg er nok, at man ikke kan nå at tænke. Jeg spørger rigtig tit om hjælp. Det er ret irriterende, men det går, fordi nu har jeg sådan levet med det i så lang tid, hvis man kan sige det sådan. Kom! Det, jeg bruger rigtig meget min fritid på, det er at lave TikTok og skate. Jeg skater rigtig meget med en af mine veninder, som hedder Victoria. Jeg bliver rigtig, rigtig glad af at skate. Man kan bare være sig selv, imens man står på det. Så selvom jeg laver, skal jeg selvfølgelig lave det, jeg vil. Det er rigtig vigtigt, at man har det godt med sin krop, uanset hvordan den ser ud. For så bliver det også meget nemmere at gå ud i verden og gøre de ting, som man godt kan lide og synes er vigtige. For hvis man ikke har det godt med sig selv, så kan man godt komme til at skamme sig lidt og gemme sig. Og det gør, at man lader være med at gøre rigtig mange ting. Jeg bruger rigtig, rigtig, rigtig meget tid på TikTok. Søg på godt her. Jo. De videoer, jeg bedst kan lige lave, det er skatervideoer og dansevideoer. Den her. Okay, kom. Det, jeg gør for, at det er det fedeste video på TikTok, det er, at jeg tager dem om og om, indtil at jeg synes, at de er gode. Jeg har fået rigtig meget hit på TikTok, fordi jeg er dværg. Men det, som folk har skrevet til mig, det er for eksempel, at jeg har tykke fingre, og de tror på, at jeg er tøj, og at jeg er grim. Det, jeg gør, når folk skal gøre grim til mig på TikTok, det er, at jeg ofte blokerer personen og fjerner personens kommentar fra min video. Jeg er ret ligeglad med, hvad andre folk synes. For at man kan få det lige så godt med sin krop, som Lianne har det, så kan det være vigtigt først og fremmest, at man prøver at lade være med at overtænke så meget. De der små detaljer, man fokuserer meget på ved sin egen krop, det ligger andre med garanti slet ikke mærke til. Så kan det være rigtig vigtigt, at man får talt med sine venner om det, så man finder ud af, at de også har det på den måde måske. Og så kan det også godt være rigtig vigtigt, at man går ud i verden og gør det, som er vigtigt for en. Når jeg lægger en video ud på TikTok, tænker jeg ikke over, hvordan jeg ser ud. Det synes jeg ikke, at der er nogen grund til. Man skal bare være sig selv. Min krop er min krop, og den er god nok, som den er. Og jeg kan lige være ved. Der er ikke noget, der skal stoppe mig. Skriv den her emoji i kommentaren og vis alle kroppe er gode kroppe. Og husk at give videoen et like, hvis du kunne lide den. Hej hej!